arbejde med det fysiske, og spillerne har været igennem et forløb, som har været en lille smule hårdere, end de har været vant til. Det er flere løb, men de har klaret det godt, og jeg er rigtig godt tilfreds med det. Spillerne har vist indtil nu, at vi har også samtidig haft mulighed for at arbejde lidt taktisk med tingene, blandt andet den defensive organisation, som vi har stor fokus på her i den her periode. Så det har set rigtig fint ud, og det tager tid at ændre tingene, det kan man se, der er stadigvæk plads til masser af forbedringer, men vi har fået en god start, og truppen arbejder godt og hårdt, så det lover ganske pænt. Taktisk arbejde med det defensive, og så har vi haft, som vi kalder det, sidevogn på omkring noget. Nogle offensive ting, hvor det primært handler om indlæg, afslutning og dybdeløb, som er nogle elementer, vi vil sætte stor fokus på her, i specielt på træningslejren i Portugal. Så vi tager det her stille og roligt. Vi er meget afklaret med, hvad der er for nogle ting, vi lige nu har fokus på, og så gemmer vi nogen til under nogle lidt bedre omstændigheder, når vi kommer ned under sydens sol. Og nu går I så ind i uge 3, hvor der også venter en træningskamp. Ændrer det på nogle af de ting, som I kommer til at arbejde med på træningsbanen? Nej, man kan sige, at det er stadigvæk det fysiske, der er i højsædet, så det er ikke så meget resultatet eller nogle af de ting, vi har vægt så stort i de første par træningskampe her. Der bliver det at få mixet spillerne og holde en stor ydeevne på i forhold til konkurrencesituationen. Der er mange spillere, der er ombudet, skal ind og kæmpe og vise sig frem, og det får alle mulighed for i de første to træningskampe her. Så der vil man se, at spillerne bliver mixet, og alle spillere får en fair og en reel mulighed for at vise sig frem i de to første kampe. Mange af spillerne glæder sig jo til at komme til at spille kamp igen. Hvordan har man det som træner? Glæder man sig også til de her træningskampe? Ja, det er jo altid et anderledes afbræk i hverdagen. Det giver mulighed for at se, hvor langt vi er, og hvilke ting vi skal arbejde videre med, selvom at vi mixer spillerne, og de dermed kommer til ikke at ligge måske med nogen, de er vant til. Så skulle principperne gerne sidde på ryggraden, de forsvarsmæssige principper, vi arbejder med, og hvis ikke vi er nået så langt der, jamen så er det klart, så betyder det, at jeg som træner må skrue lidt ned på nogle af de andre ting, vi skal arbejde med på træningslejren, og fortsætte med det lange, tunge, slide, hårde arbejde omkring de taktiske, defensive ting.